Hej, mit navn er Ole Terkelsen, og jeg stiller op til regionsvalget for det nye parti, Veganerpartiet, i Region Hovedstaden. Region Hovedstaden er den største af Danmarks fem regioner med i alt 1,7 millioner indbyggere. Regionen strækker sig fra Bornholm i øst til Hundested i vest. Regionen har tre store opgaver. Den største opgave, den største arbejdsopgave er sundhedsvæsenet. I regionens hospitaler og kommuner er der over 12.000 sengepladser. Men regionen arbejder også med miljøproblemer i regionen og med at øh, få sammenhæng i trafikplanerne. Regionsrådet består af i alt 41 folkevalgte politikere, der er på valg hver fjerde år. Møderne i Regionsrådet foregår i Regionsgården i Hillerød. Mine egne tre mærkesager, det er sundhed, miljø og trafik. Og det hænger også sammen med min uddannelse. Jeg er nemlig uddannet civilingeniør på kemiretningen på Danmarks Teknisk Universitet. Og der specialiserede jeg mig i biokemi og i levnedsmiddelindustri. Og bagefter så tog jeg faktisk en kandidatgrad i biologi fra Københavns Universitet, hvor jeg specialiserede mig i biologi og specielt miljøkontrol og økologi. På det personlige plan går jeg meget op i sundhed, og jeg har været vegetar i 50 år. Og kvæg min uddannelse har jeg også undervist 12 år på Hospitalslaborantskolen. Og i 13 år der har jeg undervist medicinstuderende ved Københavns Universitet i kemi og biokemi. Og Veganerpartiets helt store mærkesag, det er jo dyrebeskyttelse og plantebaseret kost. Og mange nye internationale undersøgelser af ernæring viser, at den sundeste ernæring er plantebaseret kost. Og derfor vil jeg jo også gerne bidrage til, at man i regionens sygehus og hospitaler kunne have frit valg til hver dag at kunne få plantebaseret kost. Og eftersom jeg også er miljøkontrollant og ingeniør, er jeg også meget interesseret i regionens problemer og vil jeg gerne arbejde for at forbedre regionens miljø. Og for det tredje, så er jeg også meget optaget af trafikale ting. Bare lige i parentes kan jeg sige, at jeg boede i vandløse i 20 år, og der fulgte jeg meget med i bygningen af Flintholm Station, hvor jeg jo så netop... Metro og to S-togslinjer krydsede hinanden der, og jeg synes, det var et fantastisk byggeri. Og her på det seneste, så har jeg boet i nærheden af et metrobyggeri i ni år, og synes altså, det er så glimrende at få trafikken lagt ned i jorden. Og i regionen ville gerne arbejde med at få en større sammenhæng i alle trafikplaner og Københavns Kommune, og de omliggende kommuner arbejder jo også med at udvide metro- og s snittet og det er også blevet vedtaget, at man skal bygge en lettogsbane langs Ring 3. Og jeg går også meget ind for tunnelbyggerier, og det er jo også interessant, at nu får vi jo mulighed for at forbinde København Nord, altså Helsingør Motorvejen, kan med en havnetunnel blive forbundet til syd, og der får vi jo nu også en ny tunnel og bro til Femern, og vi har jo også brug til Sverige. Og det ville jo også være fint, hvis Region Hovedstaden kunne arbejde sammen med de lokale regioner i Skåne. Og øh, Jeg vil gerne arbejde for at styrke Region Hovedstaden som en international metropol, og som et godt sted at bo. Så derfor vil jeg gerne invitere jer til at stemme på liste G for Grøn, altså for Veganerpartiet ved det kommende valg. Og på det personlige plan vil jeg gerne være med til at bidrage til at omskabe denne planet til et fredens, sundhedens og kærlighedens paradis. Tak fordi I så med.